やっていけん。Hej Lejse, og velkommen til Røgvennerpodden. I dag er det blevet den 10. december, og det her det er afsnit 2 ud af 4 i vores juleserie. Jeg har taget sådan et lykkehjul her med og lavet 4 rigtig flotte tegninger, der symboliserer nogle forskellige udfordringer. Så er du klar? Vi spinder. Vi spinder. Kør. Det har vi ikke. Nej. En mandel. En mandel. Det betyder, at vi skal finde mandlen i ridsalermangen. Yes. Har du et ridsalermang? Jeg har tilfældigvis lige en skål ridsalermang her. Nej, ej. Så har jeg også taget noget med, Alberte. Ja. For spisepinde. Og sådan en affaldstang. Må man selv vælge, hvad man gerne vil have? Ja, det tænker jeg, at vi lige afgør i en hurtig sten, sagt papir, ja. Okay, men så fjerner vi papir, så går det hurtigere. Nej. Sten, saks, papir. Nej, ah, lort. Nå, hvad vil du have? Fiskpinde. Okay. Er vi klar? Ja. 3, 2, 1, go! Det er godt nok ulækkert. Kom væk! Hallo. Du har puttet manden lige, ikke også? Magnus. Hvad hvis nu jeg henter en skål, vi kan øse det over i? Det kan være, det er godt. Så kigger jeg lige videre i mellemtiden. Hvis du finder den i mellemtiden, så bliver jeg sur. Et mand. Ej, jeg tror, det er den var der. Men så kan det ikke putte en mand ind. Var de her? Der var de der. Mener du det? Yes. Yes. Hey. Nu har jeg lige fundet en tusch, så tænker jeg lige, at jeg skriver et M på, så jeg kan se, at det var mig, der var rigtig god. Hvad du vil have lov til at dreje? Ja. Er vi klar? Og spin. Hey! Julemand! Ja! Yeah. Jeg har noget julemand, sagt. Er det rigtigt? Ja. Nej, fedt. Hold så op. Jeps. 3 til dig. 3 til mig. Mhm. Og 3 til mig. Så skal vi spise dem om kap. Okay. Har Magnus fundet på. Er vi klar? Ja. 3, 2, 1, go! Okay, rutineret woman fifa. Hvor god lyd det her. Jeg synes, du skal snakke lidt, Martin, ja. Fordi du er lidt foran. Det starter du godt ud, sådan er du bare fuldstændig bagud. Hvad vil du sige? Prøv at tykke munden, inden du snakker. Hun er ikke god længere. Hey, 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 hey! Hallo! Kan du stoppe? Jeg har puttet et klap ridsalermang i. Hvad laver du? Hvad laver du? Smid og drag. Ej, du mangler en mere. Godt. Det er noget dårligt chokolade, det her. Jeg er stadig ikke igennem en, og du har spist to nu. Ja, for kan det. Alberte! Hold op! Ej, det er dårligt. Hvad gør du så den her? Nej, gør det. Nu skriver jeg lige et M her på. Nå, no, det var det, du skrev, ja. For victory. Hvad skal et jeg M for victory. Et M for victory. Det var drejer du nu så? Er det mig? Et M for victory. M for drej. M for mig, der er drej. Ja, okay, yes, der er drejer. Hey, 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 hey! Et æble. Og hvad har æble med jul at gøre? Man kan bruge dem til at lave kanelæblekage. Ja. Æbleskiver, Albert. Choppy julemand. Choppy julemand. Okay, okay. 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 Lige op. Ui. Ja, ui. Så. Så er vi klar. Så er vi klar. Okay, choppy julemand med æbleskiver. Starter du, fordi du har vundet jo. Åh, ja. Ej, det er dårligt. Jeg kan lige begynde at forme min imens. Ja.
Choppy julemand. Det var flot, hva'? Mhm. Det ved jeg godt. Kan du gøre det samme? Choppy julemand. Okay, det var flot. Nu ligner jeg 10 år sjov. Choppy julemand. Så står sådan dit hoved, den der er helt skæv. Den anden er på vej ud nu. Choppy julemand. Wow. Choppy julemand. Hvad siger du, Arjen? Hvad sådan? Okay, konklusionen bliver altså, at jeg kunne få tre æbleskiver ind i munden og stadig sige choppy julemand. Ja, og jeg kunne kun få to ind. Så du har vundet igen. Hey! Og derfor var du ved at skrive, at Martin er mega god. Nej, jeg var ved at skrive, at Martin er dum. Jeg lige spændt den i en bunke. Ja. Wow! Hey! Bunkager! Ej, hvor mange. Hvad er det, man skal med dem? Den gode gamle klassiker at få en brunkage fra panden og ned i munden, uden at bruge hænderne. Man får sygt mange bumser fra det her, gør man ikke det? Nej. Er vi startet? Jeg tror, at man lyder sig til næste hund. Hey! Du må ikke ryste dit hoved. Du må kun bevæge dine muskler. Nej, man må godt ryste hovedet. Nej, det skulle sgu da skide snyd. Nej. Jo. Du har én endnu. Jeg har to. For du kun gør det på den rigtige måde én gang. Okay. Du har én, hvis du lige. Og den, der vinder det her, vinder det hele. Nej. Jo. Hoho. Ej! Hey, okay. Jeg har bare smidt det ned så mange gange. Jeg kan ikke lide at afslutte. Det var en Tyser. Du vil så tage en endelig. Nå, tillykke, Albertine. Jo, tak. Du må så have lov til at skrive det af på. Men en positiv ting i denne video. Jeg vandt. Nej. Jo. Du vandt nogen af dem. Jeg synes, det var godt kæmpet med brunkat. Jeg vandt én. Ja. Ja, den vandt jeg. Det var godt arbejde. Tak. Jeg vidste slet heller ikke, at jeg kunne, men jeg har også meget brunkat i hovedet. Ja, godt nok også. Føj. Tak, fordi I så med i den her video. Hvis I kunne lide den, så smid den lige et like. Og hvis I gerne vil have lidt større sandsynlighed for hvid jul i år, så kan I også lige trykke på subscribe her. Og jeg trykker også lige på klokken, så ringer alle juleklokkerne for jer, hver gang vi poster en ny video. Så til med i næste uge. Og indtil da, så må I bare have det mega godt. Vi ses!